Velkommen til, Peter. Velkommen til, Jonathan. Og velkommen til dig, som lytter eller ser med på podcasten Hånden på Hjertet. Vi har fødselsdag i dag. Vi fylder rent faktisk et år. Og det vil sige, at vi igennem et år har udgivet en ny episode hver eneste måned af en times varighed. Og derfor vil jeg gerne sige, at hvis det er første gang, du lytter med på den her podcast, så anbefaler jeg faktisk, at du går hele vejen tilbage til det allerførste afsnit og lytter dem i den præcise rækkefølge hele vejen op til det her afsnit. Fordi det her podcast-univers er lidt bygget op som et slags forløb. Så hvis du gerne vil have det mest optimale ud af det, så er det faktisk bedst, du starter fra starten og tager den hele vejen op til nu. Hvis du har gjort det, og du stadig er med os, så velkommen til. I dag, hvad skal vi ind på i dag? Jamen, når du siger, som du gør, Jonathan, så får jeg lyst til at tage på en lille tur op igennem afsnitten, uden at det skal være en opsummering. Det bliver den korteste opsummering, du nogensinde har hørt, og måske også den mest essentielle. Lad os gøre det. Fordi jeg tænker det her med, at du er blevet introduceret for, at du har det her tænkende sind, som du måske ikke var klar over, du havde, som du måske havde forvekslet med at være din hjerne, altså det fysiske udtryk, hvor de her vaner bor, som det er gået op for dig, styrer 95% af dit liv. Hver gang du i dit liv tager dig selv i at gøre det, du plejer, eller skabe det, du plejer, som måske er uhensigtsmæssigt for dig selv og andre mennesker, hvor du er i den del af din programmering, man kan kalde den negative del, eller generelt bare i programmeringsdelen af dig selv, altså din vanlige adfærd, så er det, du skal være opmærksom på dig selv. Det er det, vi har fortalt dig. Hver gang, at du glider tilbage i vanerne, gør det, du plejer, tænker det, du plejer, er domineret af, at vanerne statistisk set er 70% negative. Om du så ligger lidt til den ene eller den anden side i forhold til det, så er det stadigvæk nogle meget sigende statistikker. Så stop op i dit liv, vær opmærksom, tag fat i dig selv og tag styringen tilbage i dit liv. Det er egentlig ikke så kompliceret, det vi har forsøgt at dele med dig over det sidste år. Det handler om, at du skal mærke efter. Mærke efter, hvordan du har det indeni. Lyt til det, du har, der kommer derindfra. Lyt til det, du gerne vil med dit liv. Lyt til den, du er generelt. Hvis du går rundt i dit liv og har det dårligt og ikke trives og er ude af flow, ude af balance, så er den eneste årsag til, at det kan ske, det er, at du er disconnected til det, der kommer ind for dig her. Og derfor den her titel på mit firma, Heart Contact, så skal du ind og have fat i der, hvor intuitionen den taler fra, dit hjerte. Så det er egentlig så simpelt, ligesom vi har sagt, life is pure intuition. Lyt til dit hjerte. Lad være med at tro, at du behøver at vide, hvor du skal være hen om 10 år. Det allervigtigste, det er, at du ved, hvad dit næste skridt det er. At du måske engang imellem synes at kan mærke, at du ender det ene eller det andet sted, at de her ting kommer til at ske, og at du glæder dig, og du mentalt så begynder at være aktiv omkring, hvordan kommer jeg så dertil, hvad skal jeg så gøre, alle de her ting. Det vil være at forstyrre dig selv, og gøre noget negativt over for dig selv. Så igen, hver gang du vender tilbage til vanerne, hver gang du er på vej til at tage en omgang i det hjul, du godt kender, og dermed også ved, hvor kommer til at føre dig hen. Stop op, vær opmærksom på dig selv, lyt til dig selv. Det er det hele den her mindfulness-idé, den handler om. Altså at gå bag sindet og være med dig selv. Mærk, hvad der kommer derindfra, og prøv at manifestere det, der kommer derindfra. Fordi det, vi har lært dig igennem det sidste år i den her podcast, det er en masse teoretisk viden om, hvordan du virker. Du har næsten alt det, du skal bruge. Jeg tager næsten godt sige, at du har det, du skal bruge. For at lære dig selv at kende, forstå dig selv, tage styringen i dit liv, gå fra at være det, man kunne kalde yderstyre, til at blive det, man kalder inderstyre. Vi har været omkring dit selvbillede, vi har været omkring mentalitetens måde at fungere på måden, den er delt op på i forhold til mentale muskler. Vi har talt om, at alting er energi, vi har talt om, hvordan alting skabes og afvikles i forhold til de her universelle love. Noget så tabubelagt som Gud, har vi været inde omkring og afmystificeret og skåret ind til benet, så det er til at forstå, at det der tales om er noget så simpelt som, at det er et udtryk af det, der egentlig bare er. Alle de her forskellige ting, vigtigst af alt, det vil sige, det er din intuition, det er det eneste, du reelt set skal gå med, det er den. Og igen, måske har du en god intuition, måske er du emotionelt intelligent, måske er du god til at mærke, hvad der kommer derindefra. Hvis du er det og har det og har nemt ved de her ting, så har du muligvis også rigtig svært ved at sætte handling på det, fordi så er du måske meget introvert og meget sensitiv og
kan have svært ved at tro på egne evner og føler dig meget overvældet og overrumplet af den verden, der er uden for den verden, vi taler om her i virkeligheden, altså sådan som samfundet fungerer i dag. Så det er også meget vigtigt, at der kommer handling bag nogle af de ting, du har forstået herinde i den her podcast. Så når jeg har sagt mange, mange gange det sidste år, at forståelsen muliggør opnåelsen, så er det fordi, at egoet kommer til at slappe af, når det er sådan, at det bliver bekræftet i, eller får flere argumenter for, at tingene rent faktisk fungerer, ligesom vi siger, de gør her. Så jo flere argumenter, vi kan give egoet for, at det er sådan her, det er, og det er sådan her, det hænger sammen, og du har ikke noget at være bange for, der er styr på det hele, fordi alting bevæger sig bare i den her cyklus, som du er et udtryk af, og hvis du ellers mærker ind i den her cyklus, der er med dig selv, og mærker ret efter det, du kan mærke, der skal ske, og lade være med at være skuffet, vred, eller hvad egoet nu ellers kunne finde på at være over, sådan som livet udformer sig. Men forstår, at du er det her vidne, der skal observere den cyklus, du er en del af, og egentlig bare tage din plads, find dig selv i dit hjerte, og leve ud for det, du kan mærke derindfra, så er det slet ikke så svært et eller andet sted. Og der vil jeg sige til det også, at de her universelle love, som vi har talt om, håber jeg har sat prikken over i'et for, at der nu ikke er nogen tvivl om, hvordan tingene de egentlig skabes og afvikles i den verden, du er en del af. Lige så lidt som, at der bliver mørkt i aften, der er ingen, der stiller spørgsmålstegn ved det, at alle forventer det, sådan skal det bare være. Alt det her, så sikkert er de ting, som vi har talt med dig om i løbet af det sidste år. Så jeg kan ikke rigtig komme i tanke om noget, du reelt set burde være bekymret for, eller bange for, eller hvad du nu end måtte være i forhold til det, vi har talt om. Så lyt bare til dig selv, og have mod til at gå med det, du kan mærke, og være opmærksom på også, at på den vej dertil, der kommer du måske til at møde noget så uheldigt inde i dig selv, som også er en del af din programmering, som vi også skal have med i dag, der kaldes overbevisninger. Dem skal vi også snakke om. Dem skal vi også snakke om. Det eneste, jeg bare lige hurtigt bed mærke i, det her, eller ikke det eneste, jeg tænkte mere på det her med, at livet er jo ekstremt nemt, men det er jo super irriterende at sige, og specielt hvis man har fundet ro i sig selv, og du går og siger til folk, at livet er jo nemt, så vil de sige, jamen det er jo nemt for dig at sige, det kan du sagtens sige. Men er livet så nemt? Kan du følge mig? Altså jeg vil være ked af at blive puttet i den bås, hvor jeg bare siger, at livet er nemt. Et eller andet sted, så er det jo det, jeg føler dybt. Men dermed ikke sagt, at jeg ikke også selv har stunder, hvor jeg tvivler. Stunder, hvor at jeg kan sidde og grine af mig selv 2 dage efter, når den tvivl, jeg har gået og bygget op i mig selv omkring et eller andet, enten bliver af- eller bekræftet igennem et eller andet oplevelse, jeg har, hvor jeg ser sammenhængen i det, eller hvad det nu end måtte være. Så jo, det er forholdsvis simpelt at leve, hvis ellers vi forstår, hvordan det, vi lever i, som naturen et eller andet sted repræsenterer, fungerer. Og vi dermed også forstår, hvordan vi selv fungerer i forhold til det. Og kan lave et spejl imellem de to ting og se, at der ikke er så stor forskel på os og det, vi er en del af, og måden, vi så på den måde vil kunne agere naturligt i det. Det er en mega, mega vigtig ting. Så det håber jeg, at du har fået med ved at lytte på de her afsnit indtil nu, og du føler, at du har en grundforståelse for dig selv, og for det, du er omgivet af, og på din rolle i forhold til det. Hvordan passer du ind i alt det her? Hvordan er det, du kan komme til at leve et liv, der er naturligt, og der er i harmoni med det, du er omgivet af, sådan at vi kan prøve at følge de anvisninger, som blandt andet Buddha har givet ved at sige, follow the flow of nature, som vi har talt om. Gør vi det, så er vi i hvert fald der, hvor vi skaber så lidt som muligt, modstand på den rejse, vi er på i livet. Og med det flow, så bevæger vi os let og elegant over i overbevisningerne, fordi det er vel også det her med, at hvis jeg går og har en overbevisning om, at livet det er så hårdt, og det er så svært, jamen så er det også sådan, mit liv bliver. Men hvis nu jeg går med en overbevisning om, jamen livet er simpelt, det er bare noget, vi leger, det er super nemt at være i, jamen så er det også det, mit liv kommer til at skinne, eller kommer til at være udadtil. Så hvordan bevæger vi os over i de her overbevisninger? Hvorfor er de så vigtige? Hvad er betydningen af det? Jamen, du sagde det lige så fint der, at jeg tror, der er rigtig mange af der måske bevidst som ubevidst, er født ind i livet med, og har lært, at livet det er hårdt, livet det er kompliceret, livet det er fuld af problemer, livet det er ikke sådan lige til at ændre på. Jeg kan ikke leve af min drøm. Jeg er nødt til at have en masse uddannelser for at kunne blive til noget. Hvis ikke jeg er intellektuelt begavet, så fejler jeg i den her verden, så passer jeg ikke ind. Forstå mig ret, hvis ikke jeg har en høj IQ, alle de her ting i forhold til det intellektuelle. Det er jo meget det, man bliver baseret på i skolen, og hvis du ikke får gode karakterer, så er du egentlig ikke så klog. Præcis. Og så er du egentlig ikke så og god. Og så er du ikke så brugbar i det samfund, der er baseret på næsten en intellektuelle jobs og alle de her forskellige ting. Og det er den største løgn nogensinde. Det vil jeg mene er en af dem i hvert fald, at det ikke. Og det har vi været lidt ind omkring, men overbevisninger. Lad os nu prøve at tage dem stille og roligt fra der, altså fra starten, eller fra hvor de nogle gange springer fra.
for at vi lige får en helt klar opfattelse af, hvad er overbevisninger, så prøv at tænke over dig, der lytter med. Hvis du har ført en samtale med et menneske, der har sluttet en sætning, der har sagt, det er jeg i hvert fald overbevist om, eller det er i hvert fald min overbevisning, så har det menneske lige fortalt dig, hvad det her menneske er overbevist om i den her sammenhæng ud fra, hvad der nu har været talt om. Og det er ikke sikkert, at du selv har tænkt over, om du er overbevist om et eller andet i et eller andet retning eller et eller andet sammenhæng, ikke nødvendigvis lige religiøst eller andet, som folk vil kunne holde op imod, hvis det er sådan, vi taler om at tro inderligt af de her ting. Men det handler også om at tro, når det er sådan, vi snakker om overbevisninger. Det er en del af det. Så jeg kunne godt tænke mig, at du gik lidt i refleksionen en stund med dig selv omkring, jamen, er du overbevist om, at du ikke kan leve af den drøm, du har? Er du overbevist om, at livet er hårdt? Er du overbevist om, at der er ting i livet, der er farlige? Det kan også være, det kan være helt ned til forbier, at overbevisninger eksisterer. Er du overbevist om, at edderkopper er farlige, at mørke er farligt, at højder er farlige? Så er det unægteligt det, du vil opleve. Du ved det. Dig, der er bange for højder. Det kan godt være, der er en, der har sagt til dig, at der er ikke noget at være bange for. Det kan godt være, at I kan stå nede på jorden og kigge op på det, I er på vej til, at skal kravle op i, at du får at vide, der bliver talt til din bevidsthed. Det, vi skal til op og se op fra nu, det er ikke farligt. Og du kan sige, det forstår jeg godt. Jamen, det synes jeg heller ikke. Nej, det kan jeg godt se. Jamen, det er det jo ikke. Hvad skulle der kunne gøre? Der er rækværk, og jeg kan ikke falde ned. Og hvad det end måtte være. Og i det øjeblik, I begynder at bevæge dig opad, der er I måske engang kommet en tredjedel op i den højde, som I lige har stået og talt om. Så alt i din krop skriger imod det her. Vil bare ikke derop. Og den konflikt, der er imellem det, der lige er sket, det er imellem bevidstheden og underbevidstheden. Det vil sige, at du kan godt i din bevidsthed blive overbevist om, at det ikke er farligt at gå derop, og du vil ikke falde ned, og højden generelt derop fra, alle de her ting, der er slet ikke noget at være bange for. Men hvis den del af dig, som udgør overbevisning, den er overbevist om, at højder er farlige, så er det, at du får den kropslige oplevelse, altså den følelsesmæssige oplevelse, at det her, det er farligt. Og som vi har været inde på i podcasten, følelser er en million gange stærkere end tanker eller ideen om det, vi lige står og taler om. Så det bliver totalt overrumplet af de her følelser, det vi lige har talt om intellektuelt, når det sådan, de melder sig på banen. Og det er et levende bevis for, hvor vanvittige overbevisninger kan være i forhold til, at vi måske tror, det, at man skal knokle en vis lemsdel ud af bukserne, for at kunne tjene mange penge for eksempel. Og det kan være, der kan være så mange blokeringer i mennesker, ud fra hvad de er overbevist om. Jamen, jeg kan ikke tale engelsk. Jeg siger også altid tingene forkert. Jeg er bange for at rejse mig og tale foran mennesker. Hvad det end måtte være, det kan være hvad som helst folk, de fejlagtigt har bildt sig selv ind igennem livet. Og hvis det så er en del af deres vanlige adfærd, altså deres egentlige programmering, som vi har talt om i forbindelse med sindet og vaner i nogle af de første afsnit, så er det bare sådan, det er for det her menneske. Så svarer det lidt til, at den verden, du kigger på, der har du et sæt briller på, hvor de her overbevisninger, de former det, du kigger på. Og sådan er det i din verden. Det er din verden, du beskriver, når det er sådan, du taler om de her overbevisninger. Så derfor er det meget vigtigt, at du bliver opmærksom på, hvis du har selvbegrænsende overbevisninger, hvilket du formentlig har ud fra, at den her egentlige programmering, der ligger hos dig, den statistisk set 70% negativ. Selvfølgelig er der nogle overbevisninger, der ikke gavner dig, eller der måske direkte er selvsaboterende for dig og din omgangskreds og det miljø, du er i til hverdag. Så det store spørgsmål er jo så efterfølgende. Hvordan ændrer vi de her overbevisninger? Hvad kan vi gøre for at få erstattet nogle af de her negative overbevisninger med positive overbevisninger? Mm. Og igen, der er ikke noget quick fix. Det passer sig ikke helt. Det er der faktisk, men det er noget, du skal have hjælp til at få implementeret, hvis der findes nogle bestemte teknikker. Jeg udfører en her hos jer, som jeg kalder for sindsprogrammering, hvor det kan lade sig gøre at droppe en overbevisning forbi bevidstheden og forbi egoet, så at sige, og direkte ned i underbevidstheden. Det er en teknik, der indeholder det, man kunne kalde selvhypnose, hvor jeg instruerer den, der skal have implementeret den her overbevisning på en bestemt måde, og så implementerer vedkommende faktisk selv den her overbevisning. Jeg gjorde det til et foredrag for nogle år siden, hvor der var en ung mand, som var i tvivl om han kunne komme til at leve af det, han egentlig drømte om, om han kunne komme til at manifestere det i forhold til at blive personlig træner. Og der kaldte jeg ham op til foredraget, og ændrede den her overbevisning, hvor han efterfølgende gik i gang med den her personlige træneruddannelse, og du ved, gik 100% den vej med en god følelse i kroppen. Han havde ikke den her konflikt ind i sig om, at fra at jeg troede og gerne ville tro det i min bevidsthed, til at min krop den modstred det. Og selvom alle måske ikke kunne se det udefra, så inderligt i mig, der følte jeg ikke, at jeg kunne blive personlig træner og leve af det. Og der er der modstrid imellem det, som han i bevidstheden gerne ville tro på, og som folk sagde til ham, det kan godt lade sig gøre, selvfølgelig kan du det. Og det han inderligt følte omkring det. Og sådan har der været alt fra flyskræk til alle mulige for ting, edderkoppefobier,
bange for mørke, sådan nogle basale ting, og også op til store emner, tunge emner, som for eksempel det her med at forfølge sin drøm. Så det er selvfølgelig en lidt triste del, at du lytter, der findes en metode, som jeg udfører, og du sidder på Sjælland, eller hvor du lytter det her fra, og tænker, okay, så bliver det ikke aktuelt for mig. Men det er i hvert fald en metode, der virker, og som på få minutter kan implementere en ny overbevisning i din underbevidsthed, snige den lige forbi, ikke ud, drop den ned, og så er den der for godt. Så skal du ikke rigtig gøre mere andet, end hvis du har, lad os tage et eksempel, uden at gøre det forvirrende. Lad os sige, at du er overbevist om, at du ikke dur, du ikke er god nok, at du ikke elsker dig selv faktisk, det er temaet. Så kan vi sige, så laver vi bare en overbevisning, der gør, at du elsker dig selv. Så implementerer vi en overbevisning, hvor man siger, at jeg elsker mig selv. Okay, god idé. Men problemet er, at hvis du har 17 årsager til, at du ikke elsker dig selv, hvis du synes, at din næse er for stor, og dine fødder er for små, og hvad vi ellers kunne finde på, der gør, at du ikke elsker dig selv, så kan vi overordnet set godt lave en ny overbevisning om, at du elsker dig selv. Men de her 17 overbevisninger, der gør, at du ikke gør det, de vil trække det hurtigt den anden vej igen, og så er den nærmest visket af tavlen igen. Så det er en større proces at skal arbejde med de her ting. Der er flere forskellige ting, der spiller sammen, for at man når et ordentligt resultat med det. Men det du kan gøre, det er bare for at fortælle dig, at der rent faktisk findes et quick fix, at jeg introducerer dig for den her metode, der findes til det. Det du kan gøre, det er egentlig at gentage noget for dig selv, ligesom med vanerne. Du skal blive ved med at overbevise dig selv. Du skal blive ved med at møde den frygt, du har, gå igennem de barrierer, der er, indtil du finder ud af, at det du troede var farligt, det ikke er farligt. Face your fear, sagt det. Og igen, repetition af information, gentagelse, papegøjemetoden, den har også mange forskellige navne sagt på samme måde. Hvis du kunne tænke dig at gå i gang med noget selvhypnose af et eller andet art, ud fra det, jeg fortalte med quickfixer, så kan du indspille det, du godt kunne tænke dig, der var din virkelighed, via en computer, en mikrofon, og få det til at køre igen og igen og igen. Sæt det i ørerne, mens du sover, og der vil du faktisk nå ind til underbevidstheden, i og med at bevidstheden er sat ud af spillet, når det er sådan, du sover. Den måde vil du kunne programmere dig selv på, også vanligt, du vil fortælle dig selv, ikke hvem du gerne vil være, eller en du glæder dig til at blive, men at du er sådan her. Jeg er, tal det i nutid, det er det eneste, der findes. Fortiden og fremtiden er skabt i sindet, og der er med en konceptuering af det, der er, hvis man kan sige det sådan. Så that's it i forhold til overbevisningerne. Det, der måske er værd at nævne i forhold til det, det er også, at hvis du får et chok i dit liv, så er det mange gange det, der har gjort, at du har den overbevisning, som du har. Lad os sige, at du en dag åbner skuffen, og så fløjter bare edderkopper og kravler op over din arm. Ikke? Og for den dag er du bare bange for edderkopper. Eller en gjorde dig forskrækket i mørke, og for den dag, der turde du ikke gå ud med skraldespand mere. Det opdagede du efterfølgende. Så ligesom, at vi kan ændre vores liv, hvis det er sådan, vi får et chok, som vi har talt om, som det kunne være smart at bestille et eller andet i forhold til, hvis man skulle ændre et andet menneskes liv. Så er det altså sådan en måde at ændre de her overbevisninger på. Nogen kører galt, det gjorde jeg selv med over 200 km i timen, og bliver dermed bange for at køre stærkt. Det gjorde jeg så heldigvis ikke. Men det kan være årsagen til, at man bliver bange for at køre for stærkt, hvis det er sådan, man har haft et eller andet ubehageligt oplevelse med det. Så på den måde kan du også komme til at ændre noget, som du ellers har været overbevist om igennem et helt liv, hvis du får et chok. Det er også vigtigt, at vi får det med. Men hvordan kan du prøve at udpensle det lidt mere? Altså enten så kan vi indtale en lydfil, hvor vi snakker til os selv og siger, jeg kan klare alt, jeg kan det ene og det andet, og bum bum bum, og så sidder man og lytter, eller ligger og lytter det, mens man sover. Men hvordan gør vi så om dagen sådan? Altså er der flere bestemte metoder for det, eller er der sådan et rigtigt svar, eller hvordan? Der bliver du så nødt til at møde den her frygt, du har i forhold til den her bevisning, og det kan godt være meget grænseoverskridende. Men igen, så som mindfulness ligger op til, så vær opmærksom. I stedet for at du glider med vanerne og gør det du plejer og gør det du er overbevist om, og lad dig glide med i uhensigtsmæssige mønstre for dig selv, som overbevisninger et eller andet sted er en del af, så vær opmærksom i de her øjeblikke, hvor det her skal ske, og ret dig selv ind. Som nævnt i forhold til opsummeringen før, hver gang du glider med og gør det du plejer og tager en omgang med i det hjul du godt kender, så ender du også der, hvor du plejer, med de resultater, som du plejer. Så meningen er, at du skal vågne op for den her måde at leve på, som bare er en gentagelse af det, du godt kender til, og som skaber en masse uhensigtsmæssigt for dig, og så begynder at mærke efter i dig selv, hvad har jeg rent faktisk lyst til? Okay, så hvis vi skal tage et konkret eksempel, lad os sige, at man er en person, der er bange for at snakke med nye mennesker, og du simpelthen ikke ved, hvad du skal sige, så den eneste måde, du rent faktisk kan ikke ødelægge, men ændre den her overbevisning, det er, at du snakker med buschaufføren, snakker med personen, du sidder ved siden af, snakker med nogle tilfældige på gaden, snakker med nogle nye fra din klasse eller dit arbejde. Det er bare at blive ved med at snakke med nye mennesker. Også selvom du går i stå, selvom der bliver akavet tavshed. Bare blive ved med at snakke.
med nye mennesker, indtil det ændrer sig. Så kommer udfordringen i forhold til den introverte, men lad os tage en fra min gamle mentor, som sagde, selv den mindste gnist kan skabe forvandling, men uden handling, ingen forvandling. Og så slutter han af med at sige, en gnist er blot en tanke. Så i forhold til det her, der er det fint at have en plan og have en idé og vide, hvordan det fungerer og have fået den teoretiske del igennem podcasten. Men det, der kommer til at afgøre, om det her kommer til at have nogen egentlig betydning for dig i dit liv, som du også var inde på sidste gang, Jonathan, det er det her med at komme ud i livet og så leve det. En ting er teorien, en ting er forståelsen, og ja, den muliggør opnåelsen, men uden handling, ingen forvandling. Så vi er nødt til at skulle ud og prøve nogle af de her ting af, ligesom du siger, og det kunne være i det små, hvor at man er komfortabel, udfordrer sig selv, og har sig selv med. Der er ingen, der siger, at man skal gå direkte ud og se, om man kan fange en hugorm og så kæle med den, hvis man er bange for slanger. Altså, man kan starte i det helt små og udfordre sig selv og opdage, at noget af det, som man tror er farligt, måske bare noget, man har bildt sig selv ind, eller noget af det, man har til at være en del af ens vanlige adfærd eller programmering, begrænser en, men at der er en vej derfra, så ud mod det, vi kunne kalde friheden. Men nu prøver jeg sådan lidt at blande det sammen. Hvis nu vi siger, at man godt kunne tænke sig at komme ud og holde foredrag, man godt kunne tænke sig at snakke foran store forsamlinger. Enten så kan man lige så stille skabe en overbevisning ind i sig selv, at det ikke er noget, man er nervøs for, og man kan lidt bruge fantasien til at se sig selv snakke foran alle de her mennesker, og en dag komme dertil, hvor man står på scenen og snakker foran de her mennesker. Men hvad nu, hvis man gør det omvendt, og bare begynder at tage ud og snakke foran alle mulige mennesker til alle mulige foredrag, men du egentlig ikke får tankerne med? Er der noget... støder det mod hinanden? Giver det mening, hvad jeg spørger om? Altså, jeg tror, det er et meget temperamentsspørgsmål om, hvad der vil virke bedst for en, og hvad man vil være mest tryg i. Nogen har bare synes, det er bedst at gå ud og bare gøre det. Altså, face your fears, bum, for det overstået. Og nogen har det bedre med at gå skridt for skridt, indtil de føler, at de har sig selv med i det, der foregår. Og der er det vigtigt, du mærker efter, selvom det kan være vanvittigt svært sammen med alt det her frygt, fordi sindet vil larme rigtig meget, og det er derfor svært at mærke inden for essensen af dig selv. Okay, så det er individuelt, hvor man starter. Det vil jeg sige helt afgjort, ja. Før i tiden har jeg været med den her let's face your fears, og bare få det overstået-agtigt. Og jeg vil ikke sige, at jeg er blevet sådan overopmærksom, men jeg er mere eftertænksom i forhold til det i dag. Mm. Jeg mærker lige efter næste gang, i forhold til bare at hoppe med hovedet først, som også giver knups en gang imellem. Så det er vigtigt at have sig selv med egentlig. Det er overskriften til det, tror jeg. Så helt grundlæggende, så handler det om, at vi skal mærke efter i os selv, så vi ikke kaster os ud i noget, som egentlig kan være meget grænseoverskridende, men vi kan lige så meget forberede os på den drøm, vi nu skal til at kaste os ud i, ved at danne det op i vores hoved først. Ikke at spekulere over det, men lige så stille danne fantasien og ændre vores overbevisning, til at vi kan gå ud og imødekomme det, som vi egentlig drømmer om. Det er der, vi er omkring overbevisninger. Det vil man godt kunne sige, ja. Og som prikken over i'et eller punktummet for det, inden vi går videre til det næste. If you can see it in your mind, you can hold it in your hand. Eller hvis du kan se det, se dig selv gøre de her ting, det er det første skridt. Hvis du kan det, så vil du også kunne gøre det. Og vide, at uanset hvem, lad os sige, det handler om at rejse sig og tale for en andre mennesker, så kan du tage den mest gavede foredragsholder. Og for mit eget vedkommende, jeg har også talt for en mange mennesker igennem tiden. Jeg er også nervøs, når det er sådan, jeg skal tale for en andre mennesker. Og det er i respekt, som en af mine mentorer har sagt igennem tiden. Det er helt naturligt at være nervøs, men det er noget andet at være rigtig bange for det. Den naturlige nervøsitet, eller de her sommerfugle i maven, den opstår, fordi man har respekt for det, man skal ud og gøre. Hvis der sidder nogle mennesker, der har betalt for at komme og høre det, du siger, eller et eller andet, så vil du gerne levere og præstere og gøre det så godt du kan. Derved opstår nervøsiteten. Derved får du en form for respekt for det her ind i dig selv. Og det tror jeg alle foredragsholdere mere eller mindre oplever, fordi at den skal gerne være der, den her forbindelse til det, at det skal være sundt, og det må gerne give sommerfugle i maven. Så hver gang jeg har gået ind og skulle tale for en flok mennesker, har der været nervøsitet. I det øjeblik, at tæppet falder, hvis man kan sige det sådan, der er den væk. Fordi der er jeg lige der. Og så er jeg bare der. Så tænker jeg ikke over, hvem der kigger på mig, og hvordan og hvorledes, det er der ikke, der er til stede der, der er der ikke tid til at være nervøs, hvis man kan sige det sådan. Jamen, der hører man også nogle gange fra folk, at når de så kommer ud igen bagefter og har gjort det, så er det sådan, wow, det gik stærkt, og jeg forstod slet ikke, at det lige skete, fordi det bare går hurtigt på en eller anden måde, sådan, fordi man netop er der, og man er i gang med at performe.
Og sådan vil det også være, hvis du skal op og springe elastikspring, eller hvad du nu end måtte have lyst til at udfordre dig selv med. Men tag det som en tommelfingerregel, som jeg også har nævnt tidligere i podcasten. Jo mere lettet du er på den anden side af at have performet eller udfordret dig selv, mødt nogle af dine fears, jo mere anspændt har du været inden. Og det er jo klart, hvis du skal ud og møde et eller andet face and fear, som du har været panisk bange for igennem dit liv, at så vil du være meget lettet bagefter. Men det er der, du kan måle på, hvor anspændt du reelt set har været, inden du gik ind til det. Men igen, altså det er meget praktisk at gå ud og udføre det i den kropslige del af dig selv, ude i periferien og udfordre det derude. Ved, at derinde, hvor det springer fra, hvor det har rødder, det er i sindet, det er en del af programmeringen. Den kan der ændres på, blandt andet ved hjælp af den her programmering, eller blandt andet ved hjælp af den her teknik, som jeg kalder sindsprogrammering. Og det er egentlig bare selvhypnose. Og den selvhypnose vil du også kunne lave selv, som nævnt, ved at indtale sådan, som du er, eller gerne vil være. Det skal bare være i nutid. Lyt det igen og igen og igen. Og på et tidspunkt vil du opdage, i forbindelse med at have lyttet på det her, at da den smutter igennem det magiske lag, fra bevidstheden ned i underbevidstheden, og så er den altså en del af den måde, du nu er overbevist om noget på, i et eller andet sammenhæng. Og du ved det fra dem, du måske har kendt i dit liv, der har skulle lære et nyt sprog. Hvis de bare har været overbevist om, at det bliver nemt at lære det her sprog, så kommer de til at lære det her sprog. Og hvis de har været overbevist om, at det bliver det sværeste i hele verden, så er det tæt på, at det er det, de kommer til at opleve, altså som det sværeste i hele verden. Så derfor er overbevisninger noget så grusomt vigtigt. Også det her i forhold til din økonomi, hvis du bare oplever, at pengene fosser ud, og der ikke kommer nogen ind, kan det være en overbevisning, du har, der er skæv i forhold til penge. Hvis du ikke tror, du kan leve af din drøm, så tror jeg, livet er hårdt. Alle de her forskellige ting, hvis du tror, du har nemt ved at blive syg, hvis du altid tror, du bliver syg, når der bliver forår og efterår, fordi der er influenza-sæson, så læg mærke til, at det er det, kroppen vil manifestere. Og så går vi stille og roligt videre til det, vi skal videre til, som netop handler om at tro. Fordi overbevisningerne hænger meget sammen med, hvad vi egentlig tror. Og så er der det her ordsprog, der siger, tro flytter bjerge. Men hvad er det, der menes, når det er sådan, der bliver sagt, at tro flytter bjerge? Det glæder jeg mig til at introducere dig for, fordi det er mindst lige så vigtigt at forstå det her med, at det kommer ikke af ingenting, alt det her med tro, og hvor vigtig troen den er. Lad os prøve at tage udgangspunkt i noget. Det er et baptistisk folkefærd, altså en trosretning. Inden for de kristne, tror jeg faktisk, det er heller ikke så vigtigt. Det er i hvert fald nogen, der også overgiver sig til Gud, tror på Gud, lægger sig under Guds vinger, som beviser det her over for dem, der måtte være mistroiske, ved at lade sig bide af giftige slanger, og beviser ved, at de tror, at Gud passer på dem, at så sker der dem ikke noget. For dem er det fuldstændig sikkert, at det er Gud, der har passet på dem. Men hvis så vi skal nørde det lidt og gå til roden af, hvad der egentlig er sket i den proces med dem selv, så er det dem selv, der har skabt den her overbevisning, som så kommer til udtryk ved, at den gift, der normalt påvirker andre, fordi de tror, at den er giftig. Og hold godt fast, det er det, de tror, for det er det, de har fået videre. Det er det, der reelt set vil tro for den, der er bange, der tror, at det her, de nu er blevet bidt af, der er trængt ind i dem, det vil slå dem ihjel. Jamen, så er det det, der sker. Så er det det, der vil ske for de her mennesker, hvor dem, der rejser sig og siger, Gud passer på os, Gud har os, og fordi vi tror, han gør det, så sker der simpelthen ikke noget med de her mennesker. Men det er heller ikke en opfordring til bare at gå ud og blive bidt af alt muligt. Det vil være en uhyggelig dårlig idé, fordi det er sket. Den mindste form for frygt ødelægger det her. Der må ikke være nogen frygt til stede, og det er det samme, du vil opleve, hvis det er sådan, du giver dig til at eksperimentere med den her law of attraction, som vi introducerede dig for sidste gang, som jeg også synes, du skal prøve at udfordre lidt, som vi også talte om. Gå nu ud og prøve nogle af de her ting af, men lad være med at tage egoet for meget med i det. Oplev, at det rent faktisk er sådan her, det hænger sammen. Og det kan kun lade sig gøre at manifestere, hvis det er sådan, der ikke er tro med i det. Så hvad er det, der reelt set sker i forhold til det her med slangebidet? Lad os prøve at tage udgangspunkt i det. Man kalder det, der sker her, for placebo-effekten. Og det er den, der bliver omtalt rigtig meget i forhold til det, som vi dels taler om her. Det, som der er omtalt som en stor del af religion, at det er bare noget, man har overbevist sig selv om. Ergo, det er placebo, kaldes det. Placebo er noget, man har overbevist sig selv om noget i en positiv sammenhæng. Så kan man sige, at placeboen har en tvilling, som så er det modsatte af det, altså når man har overbevist sig selv om noget i en negativ sammenhæng. Det kaldes nocebo. Placebo, det er, hvis du tror, noget går godt, så går det godt. Hvis du tror, at den operation, du skal ind og have, den virker, og det kommer til at helbrede dig, så kommer det til at ske. Dels fordi du har troet på det, og måske også med hjælp fra, at de ting, der er sket, de er gået godt osv. Men din egen tro, den har altså sindssygt stor effekt på det her. Lad mig give dig et eksempel, inden vi nørder teorien bag det, og så kommer helt til essensen af det. En gruppe mennesker, der har Parkinson-syndrom, som jo er svært uhelbredeligt, eller i hvert fald er rigtig svært at helbrede. Parkinson er det her, hvor man ryster, og ingenting kan, og det gradvist bare bliver værre og værre.
der er der en gruppe mennesker, der bliver tilbudt at komme med i sådan en forsøgsordning, hvor de får sprøjtet rent dopamin, altså det stof hjernen frigiver, når det er sådan, den udtrykker glæde ind i hjernen. Det skal efter sigende dulme de her symptomer, så man kan blive symptomfri og dermed komme af med det her Parkinson. Det, der sker i den her forsøgsordning, det er, at halvdelen af dem, der er med i forsøget, de får sprøjtet destilleret vand ind i hjernen, altså det, vi sidder og drikker her. Det er destilleret vand. Og destilleret vand er bare rent vand. Det er dampen fra når vand koger, altså det er rent H2O. Der er ikke andet. Bare destilleret vand. Alle dem, der er med i den her forsøgsordning, får at vide, at operationen er gået godt, den er lykkes, og de bliver raske. Det tror de er rigtigt. De er med til at tro det her med placeboeffekten, måden de tror om sig selv på. Efterfølgende, efter de er blevet symptomfri, der får de at vide, at halvdelen af jer, I var med i forsøgsordningen, hvor det var sådan, I fik sprøjtet destilleret vand ind i hjernen. Alle dem, der får det at vide, de bliver syge igen og begynder at ryste igen. Danner symptomerne fra Parkinson igen, lige med det samme. Prøv at overveje det her. At alle fik at vide, at det var gået godt, og troede, de havde fået sprøjtet dopamin ind i hjernen. Ergo, de reagerer, symptomet forsvinder, de er raske. Efterfølgende får de at vide, forresten, du er med i den del af forsøgsgruppen, hvor du bare fik sprøjtet destilleret vand ind i hjernen. Ergo, så har det ikke haft nogen effekt for dig, det vi bare fortalte dig. Symptomerne kommer tilbage, de er syge igen. Det er så nocebo, så vendte det jo tilbage. Ups, jeg blev ikke ramt af det her. Så ens egen tro i forhold til ens helbred, det er altafgørende. Så hvis nu du kommer til at lide under et eller andet, lad os sige, at du har taget til lægen og får konstateret ud fra de symptomer, du har, det vi kalder en sygdom. Så siger lægen til dig, du skal ikke forvente at kan blive rask af det her. Sådan vil det være resten af dit liv. Det kan også være en skade, du har fået i forbindelse med et eller andet. Det bliver aldrig normalt igen. Bang, i det her øjeblik, der går du derfra med en overbevisning om, at det er sådan, det er. Måske, hvis du er meget autoritetstro. Det kan også være, at der er en lærer, der har sagt til dig i skolen, at du er dum. At du aldrig bliver til noget. Eller at du ikke skal regne med at nogensinde at komme til at lære at regne, fordi du er for dum til, eller for uintelligent, eller hvad det end måtte være. Så har du altså i det øjeblik fået en overbevisning, der svarer til, for at vende tilbage til det, jeg startede med. Jeg kan ikke blive rask. Hvis det er den overbevisning, du har, så er det det, din krop der vil manifestere. Og det vil den, fordi vores hjerne, det er den her elektroniske skiftestation, der sidder i toppen af huset, som vi kalder kroppen. Hjernen sender hele tiden elektriske impulser ud i kroppen. Det den rent faktisk gør, det er at sende information ud i kroppen. Og der hvor informationerne, de ender på et mindre plan ind i dig, det er hos dine celler. Og hvis det er sådan, hjernen den fortæller dine celler, du kan ikke blive rask, du kan ikke blive rask, du kan ikke blive rask, så retter cellerne sig ind efter det. Det er den kommando, de lige har fået fra kommandocentralen. Hvis det er sådan, de får at vide, du bliver rask, jeg er rask, jeg er rask, jeg er rask, så er det det cellerne, de vil rette sig ind efter. Så vil de blive raske. Så er det, man kan sige, hvorfor er det her interessant? Og hvor kommer informationerne, som hjernen sender ud til cellerne fra? De kommer fra dig. Jamen, hvem er det så, jeg er? Men du er jo der, bag dit sind, til i første omgang at give dit sind kommando om, hvad du vil ud fra, hvad du tænker, og dermed følelsesmæssigt involveret dig i. Efterfølgende, der ender det, som du er følelsesmæssigt involveret dig i, ud i din krop, som en kommando til din krop. Og på et mindre plan, der er det altså på din, eller på celleplan, der er det ude i dine celler, helt ud i den mindste del af dig selv. Og hvis du får at vide derude, at du er syg, du ikke kan blive rask, tingene ikke kan blive bedre, at måske endda også bliver værre, og at du skal regne med, at inden for en årrække, der er det her, der kommer til at ske, så er det det, din krop den vil rette sig ind efter. Der er ikke andre muligheder, end at kroppen den gør præcis det, den får at vide. Og som vi har givet som eksempel tidligere, så brugte den her unge mand eller dreng jo som eksempel for det, moren og lægen havde talt om, at det her Pac-Man-spil skulle han forestille sig i forhold til hans immunforsvar, det her cancer, han har fået. Og da han er inde for at få stillet yderligere diagnose og blive klogere på, hvad det er for noget cancer, han har fået, så er det væk 3 uger, 14 dage efter. Fordi han bare har gjort det, de har sagt. Han har visualiseret, at hans immunforsvar, det spiste det her cancer. Fordi det var det, de voksne snakker om, så det var det, han havde hørt. Så prøv at overveje, at fra at du nu har troet, at du er underlagt, hvad det end måtte være, og andre mennesker, autoriteter, hvad folk enten har måtte bilde dig ind igennem tiden, og hvad der ellers har begrænset dig ud for det, til at nu får du forståelsen af, at det er dig selv, det du tror på, tro flytter bjerge, der i sidste ende er med til at give cellerne den kommando, der gør, at de retter sig ind præcis efter det signal, der kommer til dem. De kan ikke andet, det er det, de er skabt til at gøre. Og derfor siger vi også tidligere i podcasten, Jonathan, at enten så vibrerer cellerne på et mindre plan positivt, eller også så vibrerer de negativt. Hvis du er i frygt, alt det egoet repræsenterer, hvis du går tilbage og lytter det, hvis ikke du kan huske det, frygt og
den her mistænksomhed, angst, alle de her ting, hvis det er det, du vibrerer, det er det, der svarer til hver en negativ vibration, så afvikler du din krop, din cellulære struktur, som kroppen jo er gjort af, den molekylære struktur helt ned på så lille et plan hos dig selv. Hvis du er positiv, hvis du har tillid, hvis du tror på, at ting nok skal gå, hvis du har tillid til, at du bare er et udtryk af den cyklus, alting er gjort af, som et eller andet sted vil kunne kaldes Gud, som vi har talt om, og at du bare skal glide med i det ved at mærke efter, og tingene nok skal rette sig ind og blive gode igen, også selvom de viser sig en lidt, hvad vi skal kalde det, down-periode i forhold til law of rhythm og polarity et eller andet sted, om at loven, tingene går op og ned og har en modsætning af det her, så vil du være, jamen, ligesom eksemplet med dem, der bliver bidt af slangen, urørlig. Så det er så vigtigt. Mange går rundt og tror for også at tage det med, at de er underlagt deres genetiske, altså den genetiske kode, der kommer fra mor og far. Det vil sige, selvfølgelig er du en blanding i det her fysiske hylster, vi bor i, som kaldes kroppen, af mor og fars måde. Ægget har befrugtet sædcellen. Omvendt, sædcellen har befrugtet ægget. Og det, der så kommer det her hylster af, som er en blanding mellem mor og far. Hvis der har været kromosomfejl eller andre ting i den her, i de her blandingsforhold, hvis man kan sige det sådan, så kan der komme en krop ud af det, som har nogle udfordringer, nogle skavanker, ja. Men alt det, man har gået rundt og troet, at er der genetisk arveligt anlæg for, at jeg kan have arvet det her for min bedstemor. Og min bedstemor havde brystcancer, min mor fik brystcancer, får jeg så også brystcancer? Nej. Hvordan kan du sige det? Fordi det, der har gjort, at bedstemor ligner at have givet canceren videre til mor, det er, at mor opfører sig og tænker og tror præcis som bedstemor, fordi mor har downloadet alt ind i sin vanlige adfærd, sin egentlige programmering, for det bedstemor har gjort, for sådan som bedstemor har gjort det, på den måde bedstemor har gjort det. Så det, der afgør, om du får nogle af de her såkaldte arvelige sygdomme, det er, om du har den samme form for adfærd, de samme overbevisninger, de samme mønstre. Det er det, du skal begynde at opdage dig selv i. Og for at trække en lang streg under det, så der aldrig mere er tvivl om det. Jo, genetikken har en indflydelse, men hold godt fast. Det er under 1% af genetikken, der har indflydelse. De her ting er scientifically proved, videnskabeligt bevist. Det er forholdsvis nyt videnskab, derfor er der mange læger, der slet ikke har læst de bøger her, eller har hørt de her ting, eller forstået de her ting. De gør bare det, de plejer, med al respekt for dem. Men den er ikke så meget længere, end det, jeg fortæller. Så gener har så lille en indflydelse. Det her arveanlæg, som vi går rundt og er så bange for, når lægen spørger, er der de her, de her ting i din familie, så skal du være opmærksom på det og det her. Det har intet at sige. Intet om, hvad der er i din familie. Det har stort set ikke noget med dig at gøre. Og hvis du tænker over det, så vil det også være unfair, hvis når du kom ud af en familierække, der havde en lang række sygdomme, som var virkelig, virkelig uheldig, at så er du altså så uheldig at være født ind i den her familie. Det vil ikke være naturligt, det vil ikke være fair i det spil, som vi kan kalde livet et eller andet sted, at du skulle stå og have stået i den dårlige kø, og dermed have fået nogle dårligere betingelser for at skabe dit liv, end andre mennesker har. Så det hele, det kommer inden for sindet af. Husk det, jeg siger her. Kroppen er en fysisk manifestation af det, der foregår i sindet. Hvis sindet er negativt, så vil kroppen forme sig til at blive negativ. Den vil komme til udtryk som værende. Altså, der vil opstå symptomer i kroppen, som det, vi kalder sygdom, skavanker af forskellige årsager og arter. Og hvis det er sådan, vi skal gå endnu dybere med det, så hvis du har været et meget mørkt menneske i dit sind, et meget negativt menneske, så vil din krop faktisk udtrykke måden, du kommer til at se ud på, vil være negativt, lidt små uhyggeligt. Hvor hvis du har været et positivt, strålende, et virkelig energisk og glad menneske, så vil du også få et helt andet udtryk, dit fysiske udtryk, dit ansigt, alle de her ting. Og hvis det er sådan, vi skal lege lidt med det og gøre det lidt sjovt, så du måske kan huske det her, så prøv at tænke på det her. Hvis du kender historien om orker, de her trolde eller goblins, de her sjove væsner, så prøv at tænke over det næste gang, du ser nogle mennesker, som er onde og negative, og virkelig, du ved, de er onde i deres sind og har onde hensigter med det, de gør. På at kigge på de her mennesker. På at kigge på, hvordan de rent faktisk ser ud i deres fysiske udtryk, i deres ansigt. De har træk af den her, de her sådan lidt uhyggelige ting, som kommer fra noget af den her fantasiverden, hvor orker blandt andet optræder. Hvorimod, hvis du ser mennesker, der har et lyst og positivt og utroligt kærligt sind, et menneske, der primært anført af sit hjert, så vil det her menneske have det her udtryk. Det vil have det her fysiske udtryk i sit ansigt, skønhed, som ikke handler om de her skønhedsidealer, der er i 2020, men mennesker kan simpelthen ligne et lys for andre mennesker, uden at skal gøre det helligt eller mærkeligt, hvis det er sådan, at der er noget positivt, at det kommer fra et positivt sted, at have rødder noget positivt. Så lang historie kort, dine gener betyder ikke noget, de betyder i hvert fald under 1%, hvis det er sådan, du tror er alt muligt arveligt i forhold til, hvad din familie ellers render rundt med,
Så det eneste, du har arvet, det er måden at gøre tingene på, måden at tænke og føle på, og det kommer til udtryk i din krop som forskellige ting. Det kan du lave om på. Og det kan du også med de overbevisninger, du måtte have, hvis det er sådan, du får et eller andet at vide. Jeg vil give dig et helt ekstremt eksempel, som du måske har brug for at undersøge efterfølgende, for at finde ud af, om det er rigtigt, det jeg fortæller dig. En mand, der får knust hans ryg i en bilulykke, sker jo heldigvis for nogle mennesker. Han lærer den her visualiseringsevne og den her kraft, vi har i forhold til at tro. Det her med at tro flytter bjerge, det får vi trukket den største streg under, vi kan nu. Det eneste, han gør, for han bliver sengelæggende, hvor lægeren siger, at han skal ikke forvente at komme til at gå, og alle de her ting, som man får at vide, det er klart, når ryggen den er helt knust. Alle hans timer, hvor han er vågen, den ligger han bare og visualiserer hans rygsøjle, den bygger sig. Lille stykke for stykke samler han hans rygsøjle ind i hans sind. Det er det eneste, han laver. Ser sig selv gå, ser sig selv løbe, ser sig selv gøre alle de her ting, som han ved, han vil igen. Det er det eneste, han tænker på. Efter en måned i sengen, der rejser han sig over. Mm. Og du tænker måske, ja okay, og den skal jeg lige gå ind på din Netflix-konto, hvis du har sådan en. Skriv H-E-A-L, Heal, og se den her dokumentar. Ah ja, fantastisk. Den er fra 2017, det er noget af det nyeste, der ligger, men der er masser af eksempler, at folk der får at vide, det kan man ikke, og bla bla bla. Det kan du, fordi hvis hjernen den sender de signaler ud til cellerne, at der skal genskabes forbindelser i forhold til de her ting, og de skal begynde at bygge de her ting, så gør cellerne det. De gør 100% det, de får at vide, intet andet. Og det er det fede ved det liv, du lever. Du er 100% herre over det liv, du lever, uanset om det er godt eller skidt. Derfor siger jeg også i et tidligere afsnit, jeg har aldrig mødt et menneske, der var lykkeligt, som ikke tog ansvar for sig selv. Og det mener jeg, noget så grusomt og så inderligt, at det er der, vi skal hen. Vi skal tage ansvar. Vi skal følge det flow, der er i naturen. Det liv, vi er blevet givet, det er vi blevet givet, fordi at vi lige nu måske ikke er klar over, at vi kan tage det her ansvar, men det er det der mening, vi skal gøre. Og når vi gør det, så belønner livet dig tilbage for at vise dig, at du gør du det der mening, du skal gøre. Men lad os prøve at tage fat i det her ansvar her. Fordi der er sikkert nogen, der tænker, jamen jeg tager det ansvar, jeg står tidligt op, jeg går på arbejde, henter mine børn, jeg laver mad. Det er ikke det, der menes med ansvar. Hvad skal der helt konkret til, for at vi tager ansvar for vores liv? Hvad er det for nogle parametre, som vi skal begynde at være opmærksom på og fokusere på? Hvad er det helt konkret at tage ansvar for sit eget liv? Først og fremmest så er det umuligt at tage ansvar for sit eget liv og sin egen behov, hvis ikke at ens emotionelle intelligens den er høj nok til, at man kan mærke sig selv. Og det er også det, vi har forsøgt igennem de sidste 12 måneder, det er at give dig en forståelse for det her med at mærke efter, altså din emotionelle intelligens, din følelsesmæssige intelligens. Hvis den er blevet vækket hos dig, og din intuition er blevet styrket, fordi du har trænet den, så er du begyndt at kan mærke dig selv. Så når vi snakker om at tage ansvar, så betyder det, at du kan godt køre i lang tid i dit liv, og overgøre dig selv rigtig meget, og tømme reserverne, køre på reservetanken, køre der, hvor nålen den nærmest bøjer sig ned over eget, fordi at der ikke er mere brændstof tilbage i maskineriet, men du bliver bare ved, du drikker en ekstra kop kaffe, du gør nogle ting, fordi det skal du jo, du skal jo gøre de her ting. På et tidspunkt, så kommer regningen for det her. Det kan være, at du har spist en ringe kost, og har fået diabetes 2, og du tror, at det er noget, du skal leve med, men igen, det er fordi, du har spist en ringe kost, du har behandlet dig selv rigtig dårligt. Symptomet, det der kommer til udtryk som værende årsagen, eller det der er det bagvedliggende i forhold til det her diabetes 2 for eksempel, det er måden, du har behandlet dig selv på. Hvis du lige pludselig knækker sammen og ikke kan mere mentalt, da du udkørt den her depression, som mange oplever, så kan det være, fordi du har overgjort dig selv i en lang periode, du ikke har lyttet til dig selv, du har kørt dig selv fuldstændig i sænk og i stykker. Det vil sige, du har overtrådt dine egne grænser på det groveste. Hvis vi hele tiden er i balance med os selv på den måde, at vi kan mærke os selv, så betyder det jo ikke, at der ikke kommer perioder i vores liv, hvis der er store omvæltninger. Får man et barn? Får man et nyt job? Bliver ens kæreste eller samlever syg, eller man har et familiemedlem, man skal tage sig ekstra af? Så kan alle mennesker præstere ekstra for en tid. Det er smart, det kan vi. Det er ikke noget problem. Kroppen kan sagtens, mens den måske er stresset i den her periode, hvor vi præsterer ekstra hold til det her. Problemet opstår, når det er sådan, vi fortsætter med at yde den her belastning på os selv, og vi bliver ved med at overskride de her grænser. Så kommer det, vi vil kunne kalde konsekvensen af det her senere hen. Så at lære dig selv at kende, det handler også om at opdage dig selv i forhold til dine grænser, i forhold til hvor du synes at være henne, og ved at du også kan skubbe dine grænser. Du kan udvikle dig fra måske ikke at kan holde til at præstere, hvis ikke du har sovet 8 timer, til at kan holde til at præstere mere, hvis du kun har sovet 6. Men det handler hele tiden om ikke at overgøre eller undergøre det her med at få lidt og for meget, for der er jo alting. Så i takt med at man bliver bedre til noget, kræver det mindre af en, og derved kan man præstere mere med mindre ressourcer, hvis det giver mening. Så det her med at tage ansvar for dig selv, det handler simpelthen om at mærke dig selv i din krop.
Hvis du kan mærke, at du har ondt i din ryg, så kan det være, fordi du har overgjort noget, du sidder forkert på dit arbejde, eller du trænger til at opbygge noget muskulatur omkring den her del af din ryg, jamen så bliver du nødt til at begynde at træne din ryg, for at kan få den her muskulatur, der så kan bære ryggen, så der kan ondt i den mere. Det er også at tage ansvar. Så hele vejen igennem, jo mere du tager ind i din favn, og vil favn omkring, tage ansvar for at leve op til dit liv, der bliver du også nødt til at gøre det. Så det er lidt på en måde at tage ansvar for balance i livet. Tage ansvar for, at der skal være balance i livet. Intuitionen, som vi vil kunne korte et afsnit. Alle 12 afsnit kan kortes ned til at lytte til din intuition. Mm. Det er det. Det er det, du har brug for. That's it. Så hvis den siger, at du er træt, du trænger til at sove, du trænger til en fridag, pas på med at tage egoet med i dig, for meget selvmedlidenhed. Jeg kan mærke, min intuition siger, at jeg skal sove lidt længere. Præcis. Ja. Men altså, det er også en balance. Selvfølgelig, igen, du må godt lægge dig i en yderlighed lidt et stykke tid. Vide, at modsvaret til det, som Law of Rhythm indikerer, det er, at højt at flyve, dybt at falde. Så du kan godt give den gas en periode, men modsvaret til det vil være, at der kom regningen så for, at du ikke levede der, hvor du skulle være i balance med dig selv. Så forsøg at minimere de udsving, der skal være i dit liv, sådan at de ikke kommer til at være udsving, hvor de simpelthen har trukket sig højt til den ene side, eller langt til den ene side, at når du slipper, så suser du lige til den anden side, fra super godt til det mest forfærdelige tænkelige. Hmm. Forsøg at få den til at hænge stille og roligt pendulet, hvis, som vi snakker om, i forhold til hvis uret står og tækker stille og roligt, hvis der skal være udsving fra godt til skidt, eller fra lavt til højt, eller fra lidt til meget, helt stille og roligt. Så tæt på det som muligt, det er naturens flow, som Buddha han sagde, follow the flow of nature. Det er der, vi skal tilbage til. Det er ikke naturligt at være stresset for det første. Stress er afvikling på cellulært plan. Stress er alarmberedskab. Stress er en absolut negativ vibration. Det vil sige, at den kommando, cellerne får, det er nærmest, at de skal gå i stykker. Og det gør de. Og det gør du så som menneske over tid, fordi du gjorde det, det her store samfund og celler ind i dig selv. Hvor harmoni og balance, indre ro, det at være til stede i øjeblikket. Mærk efter. Gå med det, du kan mærke. Lad være med at lade sindet blande sig. Egoet blande sig. Det er det modsatte. Det er udviklingen. Så får cellerne positive informationer hele tiden fra kontrolcentralen, som du i et eller andet sted står bagved, bag dit sind, giver kommandoerne til sindet, som leverer dem ned i kroppen, som er den oplevelse, du har, det vi kalder tilværelsen eller livet. Så man kan på en måde sige, at hvis man har lyttet den her podcast her, så er det en lille, lille stemme, som er intuitionen, der rent faktisk har bedt dig om at gå herind og lytte til det her. Så hvis du godt kan lide alt det, du har fået ud af den her podcast, så begynd at stole lidt på den her intuition, og begynd at lytte til den. Vi kan godt bilde os alle mulige ting ind, vi kan godt komme med alle mulige undskyldninger, men man ved inderst inden godt oprigtigt, hvad der egentlig er rigtigt og forkert, og hvornår man egentlig prøver lidt at snyde sig selv for lidt at godt gøre nogle ting. Så lyt mere til intuitionen, er egentlig det klare budskab, som går ud over alle de her 12 afsnit, går ud fra. Skab balance og lyt til intuitionen. Helt rigtigt. Eller vi kan korte det ned, hvis du godt kan lide at få de her små statements. There is a voice that doesn't use words. Listen. Så der er en stemme inde i dig, der ikke bruger ord. Den giver dig en følelse af noget. Lyt til den. Det er alt, hvad du har brug for. Og igen, du behøver ikke vide, hvad der skal ske om et år, eller i morgen, eller i næste uge, som du ikke lige nu er klar over. Hele den her illusion, der er skabt omkring, at vi skal være sikre på at være forberedt, og alle de her ting, fjerner hele glæden ved livet, og rejser en masse frygt, en masse tvivl, en masse ting, der gør, at hvis du implementerer det igennem dine følelser, så går din krop i en afviklingsfase eller tilstand. Og det er også vigtigt med den tid, vi er i lige nu, at alle de frygtklokker, der bliver slået på i forhold til alt det, der foregår ude i verden, still dig ved dig selv og ved, at hvis du er overbevist om, at intet af det, der foregår, der det kommer til at påvirke dig, dit helbred, din økonomiske situation, din civilstatus, hvad end det måtte være, så kommer det ikke til at påvirke dig. Men hvis du er overbevist om det modsatte, eller bliver overbevist i forhold til alt det, der bliver trumfet igennem derude, så er det også det, der kommer til at være din virkelighed. Så er overbevisningerne igen så vigtige. Og i forhold til det her med troen, så er en anden måde at sige det på, hvis vi skal koble den sammen med et statement. Whenever you think you can, or you can't, you're right. Så hvad end du tror, du kan, eller du tror, du ikke kan, så er du fuldstændig ret. Den er ikke længere end det. Så hvis ikke du tror, du kan blive rask, hvis ikke du tror, du kan klare den, hvis ikke du tror, du kan få succes med det, du gerne vil, hvis ikke du tror, du kan finde balance, hvis ikke du tror, du kan finde ud af at lytte til din intuition, så kan du ikke. Men hvis du tror, du kan, så kan du.
Og det kan være svært, og det kan være forvirrende, og der er rigtig meget, der trækker den anden vej, som jeg plejer at sige. Når folk sidder her i den stol, hvor du sidder, Jonathan, og vi sidder og taler om deres liv, så er det rigtig nemt at forrejse den energi, at alting faktisk kan lade sig gøre, og at de her ting giver mening. Noget andet er, når det skal ud og prøve sig i virkeligheden, fordi der er så mange ting derude, i hvert fald sådan, som det kommer til udtryk, der hvor vi er nu, i den tid, vi er i lige nu og her, der modsiger de her ting. Så hjemme i hulen og lade lidt op af det her, og blive i de her overbevisninger og lytte til nogle af de her ting. Hvis du har lyst til at søge videre, når du har lyttet de her 12 afsnit i den her podcast, og tænker, hvad er det næste, jeg skal lytte til, så vil jeg sige til dig, selvfølgelig er der mere, selvfølgelig kan det nørde, selvfølgelig kan det gøres endnu dybere, og der kan gås længere med det, men hør det igen. Det er mit råd til dig. Altså, du kan ikke høre det her nok gange. Tro mig, jeg har hørt de her ting så mange gange, jeg har læst de her ting så mange gange, og hvad er det, der sker, når du begynder at gentage de her ting for dine ører? Så synker det længere og længere og længere ned i dig, og til sidst så ligger det der, hvor det skal, sammen med dine overbevisninger, sammen med din vanlige adfærd, sammen med den del af dig, der udgør din programmering, som styrer måske op til 95% af dit liv, indtil du stille og roligt får afviklet den her programmering, ved bare at overlade det til at mærke efter. Det er en lang proces, igen tålmodighed, det er en rejse, du skal på. I dagens anledning i forhold til det, der har Jonathan taget et billede med ud fra mit køkken af. Det er et buddhistisk billede, der illustrerer livet, og der er du nødt til at gå ind og så skal se videoudgaven, hvis det er sådan, det skal give mening, det vi taler om nu. Jeg skal forsøge at male det for dig, der lytter det. Det her billede, det er livets rejse. Det starter ned i højre hjørne af billedet, og så slutter op i højre hjørne af billedet. Så det er lidt en anden måde at læse noget på. Det er nedefra i højre hjørne, og slutter op i højre hjørne. Og det er snoet op igennem billedet, ligesom sådan en vej, der snor sig som et S, der bare fortsætter med at snore sig frem og tilbage igennem billedet. I bunden af billedet, der er der illustreret en mand, der går med en elefant bagved sig. Den her mand, det illustrerer manen, det vil sige det sovende menneske, som lever ud fra sine fem fysiske sanser, der ikke har opdaget, at der er en ikke håndgribelig verden endnu. Måske der, hvor du selv har været, indtil du opdagede den del af det, vi taler om i podcasten her i livet, altså det, vi forsøger at sætte ord på, det ikke håndgribelige. Bag ved manen, der er den elefant, som går og jagter manen. Længere bag billedet, der går der en rød skikkelse, som sådan er lidt en mere højtidelig skikkelse i billedet. De her tre elementer, de fortsætter op igennem billedet. Manen illustrerer den her sovende mand, der ikke er klar over, at der findes mand i de fem fysiske sanser. Elefanten illustrerer egoet, og den her mere højtidelige skikkelse, der går i bagved, illustrerer ens højere selv, altså ens sjæl, Gud, ens indre stemme, så at sige. I bunden af billedet, der er manen sort, elefanten er sort. Elefanten er egoet, sindet. Det vil sige, i og med at manen bliver jagtet af elefanten i bunden af billedet, der er det egoet, der dominerer manens liv, det er egoet, der skubber manen fremad i livet, og det er med en mørk intention, der er mørk ind over det her. Og det højere selv, det er så langt tilbage i billedet, at det faktisk lægger med. Op igennem den her måde, billedet snor sig på, som illustrerer livets gang, der sker der det, at fra at det er manen, der bliver jagtet af sindet eller egoet, og domineret af sindet eller egoet, der ender det med, at det til sidst er manen, der kontrollerer sindet eller egoet, og at sindet eller elefanten, og manen går fra at være mørke, illustreret på det her billede, til at begynde at være lys illustreret. Det vil sige, at lyset begynder at trænge ind i sindet, stille og roligt. Det højere selv, eller det vi skal kalde sjælen, eller Gud, din indre stemme, sniger sig tættere og tættere på de her manen og elefanten i billedet. Og langsomt så afvikles det sådan, at til sidst så er elefanten bare et udtryk, hvor at det her højere selv, det sidder oven på elefanten, og manen er faktisk helt sat ud af billedet. Så dualitetsfølelsen, som egoet skaber, og hold godt fast i forhold til det, jeg siger. Den dualitetsfølelse, der gør, at du sidder og føler dig anderledes inden og ensom og helt sat ud af kurs i forhold til sådan, som livet det er. Og alle de her ting er noget, egoet skaber. Det er noget, egoet bilder dig ind. Det er sådan, i den opdragelse, du kommer fra, der passer du ikke ind i det her. Du er helt anderledes end andre mennesker. Og der er ingen, der forstår dig. Du er helt alene. Alle de her ting, den forsvinder, når det som du begynder at stille dig ved din sjæl. Der begynder du at føle dig mere som en del af den natur, du er omgivet af, og ligesom andre mennesker at føle med dem, alt det her. Så allerøverst i billedet, der sidder sjælen oven på sindet. Sindet, som elefanten er et udtryk for, er helt hvid, det vil sige mørket er fortrængt. Sindet er dermed ikke forstyrrende for den rejse, du er på i dit liv. Så manden har kontrol over egoet nu. Fuldstændig. Manden er faktisk helt væk fra billedet. Det er kun sjælen, der er tilbage. Det vil sige, man er bare et i nuet. Fuldstændig. Der er ikke den her følelse af, at Peter er anderledes inde. Man føler sig et med det, der er. Og det er det, der kaldes at være God realized. Det er, når du kan se Gud i alting uden for dig selv. Når du forstår, at den formation af fugle, der lige er fløjet over himlen, som, hold godt fast, det er bevist, at op mod 1,5 milliarder fugle
kan flyve i information sammen i en kæmpe klynge på himlen, uden at der er en eneste fugl, der kolliderer med en anden fugl. Og så siger man, hvordan kan det være? Jamen, de flyver per instinkt, fuglene. Det fuglene ikke har, det er intellektet. De har ikke sindet, de har ikke egoet. Så fuglene, de flyver ind i ren intuition, eller i det, man kalder Guds vilje. Så perfekt er den verden, du er omgivet af. Det vil sige, Gud laver ikke fejl. Det er derfor, du ikke ser de her fugle flyve sammen. Så hvis du kan stå og kigge på en flok fugle, som det, jeg lige beskriver her, og så forstå, at det, der driver de her fugle, det er den samme kraft, som der driver dig indenfra. Problemet er, at du stiller dig selv i vejen med dit sind, og tror, at alt muligt ikke kan lade sig gøre, bilder dig ind, at der er alt muligt, du skal have styr på. Hvis du bare gav slip på dig selv, gik med din intuition, så lader du lige så lidt fejl i dit liv, som de her fugle, de gør. Det vil sige, at de flyver ikke sammen, de kolliderer ikke, der sker ikke andet end det, der skal ske i deres liv. Det betyder ikke, at en af dem ikke kan blive spist af en større fugl, hvis det er det, der er meningen, der skal ske. Så det, der sker i det, man kalder Guds rige, Guds vilje, sådan som den fysiske manifestation af det, der et eller andet sted er, den kommer til udtryk. Derfor er magen ikke en del af billedet til sidst i den her buddhistiske illustration af, hvad livet det er. Hvis du godt kunne tænke dig at se det her, eller du ved at lytte det her, har brug for en yderligere forklaring på det, så find mig ind på Facebook, eller gå ind i den her Facebook-gruppe, hånden på hjertet samlegruppe, så skal jeg poste billedet derinde, og så lægge en forklaring til, hvad jeg rent faktisk prøver at sige her. Ja, eller finde videoen selvfølgelig til afsnittet. Det kan du også gøre, men det kan godt være, det er svært at se det, det skal jeg ikke kunne sige, men det er derfor, man ikke er en del af billedet, det er fordi, når du God realize, så ser du Gud i alting, så er du i ét med alting. Og det er også derfor, der bliver sagt, at if you want to meet God, you have to become God. Færdig slut. Hvis du konverterer til at blive til ren kærlighed, hvor der ikke er noget ego til at fordømme, til at tage stilling til, til at konceptuere, til at tænke, så vil du være et med det, der er. Og du vil se Gud i alting på den måde. Må jeg putte dig lidt på spidsen her til sidst? Det ville være underligt, hvis jeg ikke lige skulle spide lidt. Jeg sidder og venter på det, Jonas. Perfekt. Hvorfor har vi det ego? Hvad er missionen med livet? Det er at afvikle dit ego. Afvikle dit sind. Men når Gud ikke laver fejl, er det så Guds opgave til os at nå derhen? Er det sådan, vi lidt skal sige det? Det kan du godt sige. Du kommer her uden dit sind, uden dit ego, bliver født som det her lille fantastiske væsen, et barn, en baby, ind i den her verden, uden at vide, hvad du er en del af, og hvorfor du er her. Eller det gør du rent faktisk. Du er bare ikke i stand til at kommunikere det, eller give udtryk for det, fordi det er sådan, vi kommunikerer via sindet, her, hvor vi er nu i hvert fald i den her tid. Det, der så sker, det er, at du bruger en masse år på at tro, du er et eller andet. Ender et sted i 25-30 års alderen, gennemsnitligt 33 år. Derfor begynder du at afvikle alt det, du troede, du var. Det vil sige, alle konceptueringen, alle de overbevisninger, du kommer med, din opdragelse, får du piller stille og roligt af dig selv. Altså sindet, ligesom den buddhistiske tegning af, hvad livet det handler om, den viser. Og den her proces, den kan gå igennem mange liv. Du kan leve utrolig mange liv, hvor dit ego dominerer dig, ligesom det vises i billedet, hvor elefanten jagter manen, og det hele det er mørkelagt, det vil sige, sindet er mørkt og negativt styret. Og lige pludselig, så begynder du at afvikle det her, så kan der gå over en række liv, hvor du inkarnerer, hvor du til sidst så opgiver dit ego, og så er det det. Bum. Så er du færdig med at inkarnere, så har du ligesom gennemført det, man kunne kalde spillet. Ja, gennemført spillet, ja. Så vil man kunne sige det i forhold til sådan, som vi har talt om det her, i den her proces. Så ja, det er din oplevelse af at skal hernede i den her illusion, i den her fysiske manifestation af det, der er. Det er fordi, du skal ned og være et vidne til det, der sker, og forstå, at du bare er vidnet. Du skal ikke involvere dig i alle de ting, du render rundt og tror, du skal have styr på, at kontrollere og tage stilling til, og alle de her ting, du er her for at observere, for at lære, for at se. Og det er også derfor, Buddha han siger, at hvis du vil i nirvana, det som kristendommen kalder himlen, så skal du give up all attachment, siger han. Det er vejen til din frihed, det vil sige afgive alle afhængigheder. Afhængigheder optræder kun i dit sind. Så hvis du afgiver dine afhængigheder, så svarer det til, at du har opgivet dit sind, eller du lader dit højere selv, som er din sjæl, kontrollere dit sind, der nu er gennemlyst, som det her billede viser. Det vil sige, der er ingen mørke tilbage i dit sind. Der er ingenting at arbejde med i forhold til dit sind. Du har forstået, hvordan du ignorerer sindet, hvordan du lader være med at sætte sindet i spil, hvordan du i det hele taget bare er til stede endnu. Og det er der, du kan ende med det rette arbejde med dig selv. Det er ikke en proces, du på den måde skal jagte, fordi den er i gang, hvis ellers bare du glider med i den. Så lad være med, selvom du har opdaget dig selv, og tænke shit på det her billede, som der står mellem Jonathan og Peter, der er nede i bunden. Hvordan kommer jeg hurtigt op til toppen? Det er ikke det, det handler om. Lige nu, der er du allerede i gang, og at du lige har opdaget det, det er fint. Lad igen være med at tænke for meget over det. Lad være med at se, fordi du har set, der er en endestation, at nu vil du gøre alt intellektuelt for at komme dertil. Det vil bare forsinke processen. Det vil gøre processen langsommere og mere kompliceret.
du tænkte til at lægge over, hvad du skulle på den måde, da du var 14 år, men du blev stadigvæk ført derhen, hvor du skulle ud fra din historie, for eksempel igennem nogle forskellige ting, og nu sidder du her, bum. Alt det var ligesom det skulle være, du mødte dem, du skulle, da du skulle. Der skete de ting, der skulle, der bekræftede dig i din valg eller afkræftede, at du havde gjort det ene eller det andet rigtigt. Nu sidder du her og smiler af livet, fordi du har lært at slappe af i det. Du har lært at nyde det, du har lært at mærke efter. Du har lært at gå med det, du kan mærke. Du har lært at fokusere på dit næste skridt, og ikke have så travlt med, hvad der skal ske om 5 år eller om 10 år. Det betyder ikke, at man ikke må have en ledestjerne eller et eller andet, man føler, at man går i retningen af, og man skal huske et eller andet sted i undertonerne, hvor man er på vej hen, at man er ført af et eller andet. Men i bund og grund, det handler det om at opgive alt et eller andet sted, som de siger i Indien. Hvis du prøver at finde en sane i dit liv, et menneske, der har realiseret sig selv, som vil kunne kaldes God Realized, så vil han sige og smile, at du kom hernede til mig, du kom til Indien for at møde mig, i håb om at gå herfra med noget. Og det jeg rent faktisk vil have dig til, det er at opgive alt, hvad du kom med. Så du skal ikke komme hernede til mig, fordi du vil have et nyt koncept, eller en ny idé, eller have en eller anden ny smart metode til at gøre et eller andet smart i dit liv. Det jeg vil lære dig, det er at give slip på alt. Alt, og bare leve i overensstemmelse med det, der er. Med andre ord, follow the flow of nature. Så give up all attachment. Al afhængighed. Og afhængighed, det er mange forskellige ting, som man kan sige, skal jeg så straffes, fordi jeg kan da godt lide at få en cigaret, eller en kop kaffe, eller en øl, eller... Det er ikke det, der er essensen af det. Men det er det, der er essensen af det, vi taler om i forhold til, hvor livet det gerne skulle bringe dig hen en gang. Det er, at meningen er, at du skal opgive dit sind, og alt hvad sindet håndterer, og det er tanker, og følelser, og overbevisninger, og vaner, og alle de her ting, til fordel bare at være. Ligesom en hund. Hvis du nogle gange føler dig mere intelligent end den, så læg mærke til, at hvis I er ude og går tur, og du retter den ind, og du siger, kan du lige gå op på fortovet igen, hvis den gik ud på vejen, så kigger den måske lige tilbage på dig, tager kommandoen og går videre. 10 minutter efter, det går den ikke at tænke over, at vide, om far han er sur på mig i dag. Hvorfor sagde han sådan til mig? Skal vi til at være uvenner nu? Jeg synes, at han havde et forkert tryk i hans toneleje, da han snakkede til mig. Sådan plejer han ikke at gøre. Er der noget anderledes ved ham? Er det fordi, hun tænker ikke noget? Den er bare i øjeblikket. Det vil sige, hvis der er et eller andet, der lige får den til at snuse den ene vej, så går den med der, så skinner der. Der kommer en lyd, så kigger den anden vej, så den lykkeligt glemte alt om det, der lige var. Lever bare, er bare tilpas. Og det er også derfor, der bliver sagt det her. Be happy like a child, hvis det er sådan, du kigger til noget af det dybe i forhold til det religiøse. Lad være med at tage livet så skide seriøst. Lad være med at tænke og... Don't worry, be happy. Præcis. Vær nu bare til stede der, hvor du er. Ha' tillid til, at det næste, der du har brug for, det serverer sig, når du skal. Og igen, lad være med at slå paraplyen op i solskinsvejr og vente på, at det begynder at regne. Gå nu bare ud og leve dit liv og se, hvad der sker. Og mød det med din intuition og med en tillid til, at hvad end der sker, det er altså noget af det, som i en større sammenhæng vil bringe dig lige præcis derhen, hvor det er meningen, du skal hen i dit liv. Og ja, det er godt, hvad du skal igennem nogle ting. Du skal igennem det at miste. Fordi at det at miste, det er også at opgive en afhængighed af noget. Man må ikke have nogen tilhørsforhold til noget. Du kan ikke rejse ud af det her liv med noget. Du kan ikke tage noget med dig, andet end det arbejde, du har lavet med din egen sjæl, med dit højere selv. Du kan ikke tage alle mulige ting med, som du godt kan tænke dig. Eller godt kunne tænke dig at have i dit liv. Ting, du føler noget bestemt for, om det er mennesker, eller hvad fanden det er. There's no PlayStation in heaven. Der er hverken penge, PlayStation, eller den samlever, du deler dit liv med. Og alle de her ting skal der være et fornuftigt forhold til, et fornuftigt billede. Er det ikke for, at det skal være hysterisk, eller overdrives, eller gøres helt skørt? Det handler bare om, at hvis du virkelig vil forstå, hvad det her handler om, så handler det om at opgive alle attachments. Lad være med at jagte dig selv i processen. Lad være med at være sur på dig selv over, at du ikke er der, hvor du gerne vil være. Gå et skridt hver eneste dag. Og lige nu kan det lyde meget hårdt at tænke sådan, at skal jeg ikke have noget sådan, skal jeg ikke have nogen afhængighed, skal jeg bare ikke have nogen som helst sådan attachment til noget som helst. Men nu sidder du og tænker over det. Når du når derhen, så er det egentlig ikke så hårdt. Det bliver i hvert fald nemmere og nemmere for hver dag, i og med at du går det her skridt, som der er lagt op til stille og roligt. Nyd nu bare dit liv, og vid nu, at alle de bekræftelser, du har fået i dit liv, omkring at tingene nok skal blive bedre, og at du gik og frygte for, at nu er du blevet fyret, og du ikke fik et nyt job, så viste der sig at komme et bedre job. Alt det er bare en bekræftelse af, at siden at du fik det job, som du nu er blevet fyret fra, der har du formentlig udviklet dig, og er dermed i en anden vibration, så dermed vil der komme et job, der matcher dig endnu bedre, som derfor føles som et bedre job, end det du havde. Så i og med, at du udvikler dig, derved kan livet kun præsentere dig for noget, der matcher dig endnu bedre. Og det er det, der vil føles som noget bedre i dit liv. Det er det, der vil føles som det rigtige, eller som lige det, du havde brug for. Og hvor var det heldigt, at livet lige mødte dig der. Der er en gave i nedturen, ja. Jamen det er det, og det er også et afsnit, som vi har lavet. Men husk nu de her ting, når det er, som du går ud og lever dit liv. Igen, lyt alle de her ting, lær de her ting,
og så opgive dem igen. Gå ud og leve dit liv på den anden side med det i rygsækken, at okay, der er sgu styr på det hele. Der er ikke noget, jeg skal tage stilling til at have styr på, være sikker på. Gå ud og leve dit liv. Tag det stille og roligt. Vær fornuftig. Lyt til dig selv. Mærk efter. Ret den efter det, du mærker. Og så forsøg, for Guds skyld, hvis vi skal sige det på den måde, at opgive den her vanlige adfærd, du har, som bare vil styre dig derhen, hvor den plejer, og hvor den altid har styret dig hen, til fordel for at være til stede lige nu her. Og en anden ting er også, hvis du er tålmodig og bare tænker, jeg vil gerne derhen nu, hvor der ikke er nogen bekymringer, hvor jeg bare nyder nuet, der skal man huske det her med, at hvad er det, man siger, det tager 10.000 timer for en at blive ekspert eller mester i noget. Så øv dig nu bare. Øv dig lige så stille. Lad være med at tænke for meget. Faktisk øv dig i ikke at tænke så meget. Netop. Øv dig i ikke at have nogen bekymringer. Og lad være med at have et mål på den måde. Lad være med at have et mål for, at jeg glæder mig til den dag, hvor jeg ikke har bekymringer. Glæd dig til i dag. Og lad være med at have bekymringer. Lav en god dag ud af i dag, præcis. Nyd det. Som vi lidt, som du lidt har hintet omkring, og vi kan godt lidt afsløre, at nu har vi hintet lidt til, at hvis du lytter på det her afsnit, og du er nået hertil, så er vi faktisk nået til en afslutning, men jeg vil ikke sige afslutning, vi er faktisk nået til en begyndelse for dig, der sidder og lytter med. Vi er nået til en afslutning på den her podcast, men det er vi alligevel ikke, for du kan lytte det igen og igen og igen. Men vi er faktisk kommet dertil, hvor at vi ikke har, jo vi har mere at give af, men i forhold til det her kapitel, hånden på hjertet, der er der faktisk ikke mere, fordi du vil kunne blive ved med at lytte nye afsnit, men alt det, som du rent faktisk skal bruge, det har du allerede. Du bliver nødt til at lytte det igen, hvis der er noget, du mangler, men ud over det, så er det faktisk din tur nu. Nu er det dig, der har roret. Nu er det din tur. Nu skal du ud og sætte kursen på dit skib, og så sejle afsted og opleve dit liv med de her ting i lasten. Og på et tidspunkt, så glemmer du sgu, at de her ting er nede i lasten, for så har du lært at sejle, og sejle derhen, hvor vinden den skal have dig hen. Og en gang imellem vil der regne, en gang imellem vil der blæse, nogle gange vil solen skinne, nyd det hele. Ved, at det er en unægtelig del af livet. Så jeg er helt enig, Jonathan. Det er altid lidt sørgmodigt, jeg ved det, for når de elever, jeg har, de skal gå ud af døren her efter de her 12 uger, som sådan et forløb det er. Og som det her så også har vist sig at være, for det skal siges, vi har ikke siddet med nogen skabelon og sagt, der stopper vi. Vi har sagt til hinanden, at når vi føler igen, når intuitionen den ja. Siger, okay, men posen den er tom dernede, hvor vi trækker numrene til banko, der er ikke flere numre nu, men så er det lidt der, vi er sådan, den følelse, det er ikke engang noget, vi har talt om i telefon, vi har ikke snakket om det her, før at vi satte os her i dag og skulle til optage, så siger vi, hvad skal vi egentlig snakke om i dag? Vi skal snakke om det, ja, jo, jeg har en, ja. Og det havde vi aftalt fra dag et, at når den der kom, så slutter vi det her. Det betyder ikke, at hvis vi lige pludselig sidder og synes, nu har vi sgu et eller andet, som vil være givende måske, eller et eller andet, som vi synes giver mening, eller i forhold til den tid, der måske venter, hvad ved jeg, så kan vi godt finde på at hoppe i stolen igen og lave et eller andet. Det kan også være, at du har nogle specifikke ønsker. Hvad ved jeg? Det kan være, at det er dig, der skal til at være med til at give det her en form af et eller andet, men som udgangspunkt, så når vi slukker det, mikrofonerne og kameraen i dag, så er det her hånden på hjertet podcasten, 12 afsnit, et bonusafsnit med min livshistorie. That's it. Og så vil jeg sige, at det har været overvældende at sidde og se. Det er jo ikke det, det handler om, men fra at vi får en idé, som er noget, jeg kan mærke, vi et eller andet sted skal, og du i første omgang afviser det, fordi du ikke lige kan mærke det, vender tilbage, at nu kan du også mærke det. Vi laver vores første afsnit, der udgiver det her, og du finder ud af, hvordan vi skal udgive det. Ingen af os ved noget om det her. Og det ryger ud alle de steder, hvor der nogle gange er podcast, og så har siddet og fulgt med i, hvor mange der rent faktisk lytter med på den her podcast. Det er jo fantastisk. Tusind tak, fordi at det har vist sig, at det vi kunne mærke, det var sådan, det skulle være et eller andet sted. Jeg er så taknemmelig for, jeg har lettet i mit hjerte over, at du lytter med, at du har lyttet med, at du måske deler det her med nogen. For det nytter ikke noget, at man sidder, jeg husker en sætning fra en sang. I know something you don't know. And if I don't share it, we don't grow. Den sætning, den brænder sig fast i mit hjerte. Jeg har delt de her ting med dig, fordi at jeg brænder for, at mennesker skal have muligheden for at udvikle sig, og fordi at jeg gerne vil have, at det skal kunne være gratis for dem. Så jeg håber inderligt, at du bliver ved med at holde fast i dig selv, og lytter det her igen. Lyt det nu igen, hvis det er sådan, du kommer til at mangle den her energi. Men som Jonathan også har sagt, gå ud og lev det. Der kan ikke være teori, uden der skal være action på den anden side af det, hvis det er sådan, det skal være noget, der manifesterer sig i hvert fald. Så gå ud og lev dit liv, og nyd det. Og så hiv fat i os, hvis der er et eller andet i forhold til det, vi har snakket om.
vi er ikke længere væk end i den her samlegruppe, der vil vi blive ved med at holde liv i den, men husk, at det er også dig, der skal holde liv i den her gruppe, hvis der skal være liv i den. Så del din historie, del hvad du går og tænker på, del hvad du har lyst til, del det du er frustreret over, spørg om hjælp. Gør det, du kan mærke, du har brug for, fordi de mennesker, der er derinde, har, som vi har snakket om, en basal viden, der ligner din ud fra de ting, vi har talt om i den her podcast. Så I vil kunne tale sammen med det samme sprog. Og det er fantastisk, når det er sådan, man møder mennesker, man har noget til fælles med i forhold til den her verden, og særligt i forhold til det, vi taler om der, eller her. Og ved samtidig, at der er masser af mennesker, der har kultiveret noget, der ligner det, vi taler om her. Også i Danmark, men generelt set i verden, der er så mange, der er på vej til at skal begynde at leve deres liv for deres intuition, og det er fantastisk. Så tusind, tusind tak for det. Ja, tusind tak for, at du har været med på hele den her rejse her. Ærligt, hånden på hjertet, det har fandme, det har været sjovt. Tak, Jonathan. Tusind tak også til dig. Det er fantastisk, at du ser en idé med det her, at du producerer det her, og vi har kunnet have det sjovt med det her. Du har lagt mange timer i det her, du har gjort meget. Uden dig, så det her aldrig nogensinde er blevet til noget. Tusind tak. Jeg er taknemmelig og glad for, at jeg måtte være en del af det, og vi tog ideen op. Og ja, igen, det var ikke noget, vi havde aftalt, at vi skulle slutte i dag, men det er her, vi slutter. Så der, hvad er det, du har sagt? Tak er et fattigt ord, men det er det eneste, vi har tilbage. Tusind tak, fordi du lyttede med. Lad os sige det. Tak, og på genhør og gensyn, når tid er. Vi ses, når tid er. Vi ses.